Okay, folkens. Altså der, i dag der står vi i en metrostation. Og ved I hvorfor vi gør det? Fordi jeg skal vise rundt lidt ved det her gigantiske map, som jeg har installeret. Det er rigtig, rigtig flot. Og jeg har fundet det her mod, som der skulle være med i den. Så lad os bare komme op. Ja, og jeg er uden liv, fordi jeg kan. Se, der er et kæmpe højhus. Blandt andet. Der er et kæmpe højhus lige her. Det er virkelig højt. Tag det først og se. Hvem har sådan en balkon så højt op? Nå, det ved jeg ikke. Se, i hvert fald der er en vej hernede. Den vej, så er der et kæmpe sted her. Nu kommer vi ind til storbyen, tror jeg. Ja, vi kommer nok ind til storbyen. Det lægger lidt. Undskyld, hvis det lægger lidt for jer. Men det er altså også et virkelig stort sit. Det er virkelig pænt. Måske skulle vi lige hoppe ned og sove en gang. Sådan der. Pyre. Okay, sådan der. Så småt i sengen. LOL, der står en bil her. LOL. Og hvis jeg ikke ved, hvad det her det skal forestille, og hvorfor der er så meget ødelagt rundt omkring, det er faktisk fordi, det her det er efter en atomkrig i Minecraft, og det er lidt sådan. Men prøv lige at se, det der bliver virkelig ødelagt. Så jeg ved, om man kan finde en atombombe egentlig. Er det her et stadion? Det tror jeg, ja, det tror jeg da. Burde det gerne være. Men lad os lige prøve at tage et kig ind her. Det ser meget pænt ud. Men jeg ser der også folk rundt sådan. Undskyld, hvis det lægger lidt. Så er det bare fordi det er sådan et gigantisk map. Det har jeg allerede så en gang i videoen. Det lægger selv lidt for mig. What is that? Nok billeder. Ja, det giver mening. Lad os lige tage et kompas, så man kan følge lidt rundt. Jeg kan se min tablet, den kan ikke helt se. Nu finder vi vej til spawn point. Der var der nemlig en tankstation, som jeg godt vil vise jer. Ja. Lol, det stod her ikke engang op der før. Men det er tankstationen. Det er tankstationen. Okay, så tankstationen, den er lige her. Som I kan se, så står sådan nogle seje plakater rundt omkring. Så er der en lille computer herinde. Så er det sådan virkelig sej ting. Så er der lidt, det ligner en burgerbar, hvis jeg skal sige sådan. Og ja, det ser lidt gammelt ud, så er der de her pæle, og så er der sådan en rigtig vej lige her. Og så er der sådan en rigtig bro over her til den anden side. Wow! Jeg faldt bare lige ned igennem broen. Men den bro er så ikke fikset. Ja, det kan man godt se på den. For der faldt jeg godt nok ned i et hul. Sikke den. Okay, jeg skal nok lade være med Robin-stemmen. Også der er et sted ude på sådan en rigtig tom slette, som er rigtig gammel vismund. Det er virkelig pænt. Det sted er virkelig pænt. Jeg tror det her. Er det her? Nej. Er det her? Der står en bil herude, den har jeg aldrig før set. Lad os lige trykke den ud. Der står en bil midt ude i ørkenen, og der er nogle skelethoveder rundt omkring, og så
Ja, der er sådan noget. Så har den lavet transporteret sådan nogle par klokke, og ja, åbenbart så ligger en strand der. Men det var ikke det, vi skulle kigge på. Der var noget andet i den her ørken, jeg godt vil vise jer. Det er nemlig sådan, at der var sådan et agtigt fly. Man kan være det her. Ja, wow, der laggede det godt nok. Wow, der laggede det igen. Wow, det her det er stort. Holy moly. Ja, det var i hvert fald ikke den ørken. Det er 100. Så lad os bare komme tilbage. Lol, hvad er det her? Er det her en bunker? Eller et slags gravested? Det her, hvad er det? Lad os skrue på den bunker, der ikke aldrig blev færdig. Det er det lidt langsomt. Okay. Lige tage nogle night vision på, egentlig, når vi kan. Night vision. Jeg skal før finde noget. Night vision 8 minutter. Okay, hvad vi? Sådan. Så er der night vision. Det her, det ligner lidt en bunker, hvis jeg skal sige det på den måde. Det kan være, vi kan møde nogle par folk her med, tænker jeg. Ja, det her, det ligner meget en bunker. Hold op, der er meget bunker, man skal igennem, for atomkraften ikke kommer. Her, der står der sådan nogle dragter. Ikke sker noget, som klikker på de her knapper. Ikke sådan rigtigt. I hvert fald det her map, ikke også, det er så stort, det er helt sindssygt. Prøv lige. Det her, det er under jorden. Det er så tid til at bygge det her. Det er jerntøjer, den har fået fat i. Hvor skal jeg bygge alt det her i survival? Det må være sådan, wow, det må have taget flere milliarder år. Og der åbner man altså ikke. Det var hele tiden, hvor man åbner. Og himlen er bare normal, ligesom altid. Solen er lidt mere anderledes, fordi den agtige texture-pack, jeg har taget på, som mapmakererne til, jeg ved så ikke, hvad han hedder, men det skal vi ikke til at se. Jeg vil gerne have vist det der fly, jeg har gjort det i stand, og det står bare ude i ørkenen, og I kan ikke finde det. Det kalder jeg for en kæmpe idiot. Ja, det gør jeg. Det er i hvert fald ikke den der ørken. Så må det være en ørken, der er herinde. LOL! What? Så det var lidt skib, som jeg aldrig før har set. Som der var flyver op i luften, uden at have nogle motorer. Oh my god. Ej, det er sejt. Det her kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide det her skib. Men jeg kan ikke lide dens opgang. Mod at der er to trapper lige ved siden af hinanden, som der kan være det samme sted hen. Det kan jeg ikke lide. Okay, lige nu flyver vi over skyerne. I kan godt se, det her map, det er ret højt op. Her er der så nogle par... Der er en ø. Der er sådan en, der har sommermål. Herinde, der er Storbyen. Her er Storbyen. Ja, der kommer der et kæmpe storcenter. Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er ikke præcis. Det skal vi heller ikke til at se nu. Vi skal finde den ørken. Det er det i hvert fald ikke en ørken. Det er 100. Ja.
Jeg tænker, er det ikke lidt tid til at sige bye bye nu? Det tror jeg. Ja, nok tid til at sige bye bye.